dygtige læser, den hedder, det hedder Ferie mellem stjernerne. Natten er åben. På månens akse drejer Guds gamle kause. Hun digteren Sirius græder tyst langt fra al opstandelsen. Mellem de små stjernepiger danser store bjørn. Og i træernes toppe drejer brisens cylindre. Nede i dagbrydens butik sætter en stjerne mod en lille lukker af sne. Natten er åben. Den hedder Ferias, og Feria, det er jo altså en spansk fest med gunger og karuseller og fløjteri og kastanjetter og musik og kærlighed. Det måtte dreje sig om at bringe Lorca visuelt ind i det 21. århundrede. Jeg har nu været levet de forløbende 19 bedste år af mit liv i Barcelona i Spanien. Hvor Lorca jo er en ikon for kunsten i det hele taget, for antifascismen, for de homoseksuelle, dem må man ikke glemme. Det er jo noget, jeg oplever som et enormt ansvar med alt, hvad Lorca betyder for Spanien. Så der gik nogle år, og det er ked af Inger og Claus, at der skulle gå så lang tid. Men jeg ved med sikkerhed, at det har gjort det hele mere kvalificeret på min side. Jeg er en bedre kunstner i dag, end jeg var for de år siden. Og nu har jeg simpelthen fundet det rigtige, det jeg føler er det rigtige spor. I forhold til at visualisere digtene i Ferias. Thank you.